og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Victoria, jeg går på Rørvig Friskole, og jeg har lavet en jernmask. Menneskene var bange for uhyre, og var glade for... Fedt sådan en stor sten her. Nej. Hey, det skal ikke være med den her. Kom så, Jørgen, vi skal have noget tegne nu. Hvor skal vi tage det der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.